Kommunen? Hvad tror du? Jeg tror egentlig biskoppen. Præsterne. Menighedsrådet. Hvis børnene fik lov at bestemme. Ja. Smart. Eller nej. At hvornår der skulle være gudstjenester. Ja. Yeah. Fordi. Og hvor lange de skulle være. Så skulle det være 2 minutter. Nej, det skulle være 1 sekund. Og hvis jeg sad i det, så ville jeg bygge hele kirken om til et lejeland. Med masser af trampoliner. Hvis man lavede bungee jump fra Thomsen. Ja, så stod man sådan en kæmpe trampolin. Ligesom og så man lavede med at hoppe, og så kunne man hoppe op på tårnet. Og så kunne man hoppe i faldskærmen fra tårnet. Det. Og så det der, hvor man laver gymnastik. En falafelbar. Ej, ja. Ah. Det ville også være godt.